Så er vi tilbage igen anden dag i blokken her, hvor vi er på vej ned og hente morgenmad, ikke skat? Ja, det er vi. Så ja, vi har været i bad og sådan noget og stået op, været op i et godt stykke tid, så ja, men nu er vi på vej ned efter morgenmad. Og så skal vi op i vandet måske her, når vi har sundet os lidt efter morgenmad. Ja, det kan være, der kommer noget, hvor jeg står i vandet, men jeg tør ikke at tage det i vandet, fordi mit kamera kan ikke tåle vand. Så, men jeg skal have et kamera på et tidspunkt, der kan det, så jeg kan lave fede videoer under vand og sådan noget derovre. Så det vil jeg virkelig gerne have. Det ville være fedt. Hold kuglen. Må du vil sige noget, skal nej. Er du sikker? Så nu er vi på vej derned. Ja, det er vi. Så vi er kommet ned og købe morgenmad, og så går vi så også og spiller Pokémon Go. Som I nok har set, det har jeg lavet video med på min kanal for lang tid siden nu. Jeg kunne godt forestille mig at lave flere videoer med det på et tidspunkt. Jeg ved det ikke. Men ja, det finder jeg ud af. Men ja. Men vi optager også, når vi kommer tilbage og når vi har spist. Ja. Når vi er i ja, eller det gør vi. Ja, fordi jeg regner med at vil optage et klip fra vandet af. Tænker jeg lidt, jeg vil. Ja. Så vi ses. I næste klip. Kuglen skal tørre i vandet. Ikke skat? Ja. Så vi skal tørre i vandet nu her. Så I kan se, at hvis vi lige gør sådan der, så kan I se glemt af kuglen. Kuglen og så er der en rutsjebane der. Ja. Og der står du. Ja. Så, men vi vil hoppe i poolen nu her. Jeg vil have filmet ned i vandet, men tør simpelthen ikke med det her kamera, for jeg ved, det ikke kan tåle vandet. Så derfor vil jeg ikke risikere at gøre det. Så vi ses i næste klip. Jeg ville gerne have gjort det, hvis det var, at jeg kunne have et kamera, hvis jeg havde et kamera, som der gjorde, at jeg kunne tage med ned i vandet, men det kan jeg ikke. Så hvis nu er vi på vej ude i byen og gå en tur, eller op i Pune. Og mig og min dejlige skat, der står lige der og har været i vandet, som I nok har set i det sidste klip. Hvad sagde du? Vi har set en morgenmad. Ja, det er fordi vi var træt jo fra i går. Vi var med toget i så mange timer. Hvad? Ja, så går vi en tur. Ja, så er vi ude i hvert fald og gå en tur. Så vi tager nok, der bliver nok filmet lidt derude fra og sådan noget der. Måske og så kommer der noget klip med og musik så indover, og sådan lidt, så der er noget natur. Der er nogen, der laver mad. Jep, så. Det er spændende, når vi lige så laver mad i aftes. Ja. Ja. Det var det, der skete. Det var i orden, at de vaskede op. Det er godt, så. Den ene har skubbet, den anden tager væk. Hvad? Hvad nu skal jeg? Jo, jeg gør. Nå, men jeg tror, vi slutter klippet her, så ses vi i næste klip. Det er Bune og sådan lidt, så vi er på vej tilbage til blokhus, hvor der kommer et eller andet. Eller senere, men jeg ved godt, det er længe siden, jeg har filmet, så men der kommer en situation med noget mad i, og sådan at der går nogle tosser bag ved mig. Der går nogle tosser deromme. Ikke dig, skat, der de to bag ved os. Der er kun de to deromme, vi mente. Det er det tosseste. Og så har vi min dejlige tossede kæreste der ved siden af mig. Hvad har du sige til det? At vi er fire tosser, så. Det vil man sige af mig selv. Nej, nej. Vi nej. Vi har en god tur ind. Nej, ja, det har vi også. Men, men vi går i hvert fald på en sti lige nu, så hvor vi er på vej tilbage til vores tilbage til hytten og sådan noget lige om lidt. Men jeg har ikke noget fået filmet så meget her, så imens vi var derude ved at være inde og handle ind og sådan noget der. Ja,
Som I kan se lige der. Vi var inde i nogle butikker og se noget. Så der kan I se, vi har været inde og handle. Har I lige så fedt et lys, fordi hun elsker lys, hun har så mange derhjemme. Så. Det må du selv fortælle om, det er min mor lige sagde. Jeg har fået en, der ligner de der skurvogne nede på stranden. Ja, ja. Altså. Af lys. Ja. Så. Men vi er i hvert fald på vej til hytterne. Så er vi. Så du ikke kommer på toilet? Nej, jeg kan også få det. Du kan også bare sætte dig et eller andet sted. Thank you.
så er jeg tilbage, vi er tilbage, eller jeg er tilbage, eller vi er også tilbage i næste klip, så... Men der er gået noget tid siden, at jeg optog det der sidste klip med imens, hvor der blev lavet mad og sådan noget der. Så... Men hvad hedder det så? Der har... Siden det, der har vi meget med kæreste været i poolen igen. Ikke skat? Ja. Jeg sagde det, at de skulle være stille, for jeg lige skulle fortælle nogle ting og sådan noget der, så... Men vi har været i poolen, og jeg selvfølgelig spist aftensmad efter, og så... Hvad har vi ellers lavet? Så har vi mange kæreste lige været ude i byen for noget tid siden. Eller ikke så lang tid siden hedder det så. Her i Blokhus, hvor vi var selvfølgelig, som I så tidligere, var i Hune. Så vil jeg bare høre meget, hvordan det har gået i dag. Og hvad I synes om dagen? Det har gået godt. Også da vi var inde i Hune. Og så da vi kom tilbage, så fik vi god mad. Elisabeth har lavet nogle gode mad. Jeg hjælp til med at skære løg og sådan noget. Og holde øje med kartoflerne, har vi løg med. Og så, ja. Og så skulle det vaskes op. Og så har vi så... Og jeg kan slappe af her i bygden, mens vi er deroppe i poolen, som vi ser. Og nu er det gået. Det er bare lige mindst. Og så har jeg vist ikke mere. Så jeg skriver i bog. Ja. Det er noget sygt. Nå, det har jeg. Nå, hvad der er sket. Ikke rigtig noget. Jo, hvordan synes du, dagen har været i dag? Jeg synes, det har været hyggeligt. Du må... Både op i vandet. Og så drille dig. Det var rigtig sjovt. Men hun blev drillet igen. Det var ikke noget nyt. Så nu her skal vi bare slappe af det sidste stykke tid af aftenen. Og klokken er så også 22.36 nu. Så ja, undskyld. Kommer du med? Ja, men så ja. Så vi har bare slappet af i løbet af dagen, så jeg ikke har haft tid til at få filmet særlig meget og sådan noget der. Det har jeg ikke haft noget. Vil du sige farvel, skat? Hej, farvel. Vi også. Farvel, tak for dagen. Det var en god dag. Ja, så vi ses i morgen engang, så Nyborg Gaming vil tage af for i dag. Så vi ses i morgen i næste video. Hey YouTuber, det glemte jeg at sige, hvor der sker noget rigtig spændende, hvor vi skal til Aalborg, hvor jeg vil filme fra, så ja, men vi ses i næste video, som er i morgen. Vi ses. Hey.